Værsgo, Dorte. Hvad siger du? Værsgo. Jeg hørte ikke helt, hvad du sagde. Værsgo. Okay, så kører vi. Over 800.000 danskere lever med nedsat hørelse. Og for at finde ud af, om man har et høretab, så skal man have en høretest. Vi er på Høreklinikken på Sygehus Sønderjylland, og du kan komme med indenfor. Hej Maria. Hej. Jeg har fået lov til at komme ind og besøge dig. Ja, velkommen til Høreklinikken. Fortæl mig lige, hvem det er, der kommer herinde hos dig normalt. Jamen det er alle aldre. Det er både fra 14 dage gamle til 101-årige mennesker. Og fælles for dem, det er, at de på en eller anden måde kan mærke, at der er noget galt med deres hørelse, ikke også? Det er rigtigt, ja. Ja. Og hvordan er det sådan, et øre fungerer egentlig? Jamen, lyden skulle vi gerne igennem... Du har simpelthen en fin tegning her. Den kigger vi lige på. Lyden skulle vi gerne ind igennem øregangen. Ramme trommehinden, som så forplanter lyden videre til knoglekæden og ind til sneglen herinde, og så videre op igennem hørenerven. Okay. Så er det et kompliceret system, det her egentlig? Jamen, det er jo blandt andet knoglen, eller kroppens mindste knogler, der sidder herinde i. Det er den lille en, der sidder der i. Det er de tre, der sidder her, ja. Men de er ret vigtige. Er vi enige om det? Ja, altså uden dem kan du ikke høre ordentligt. Nej. Er det svært for folk at komme til den erkendelse af, at deres hørelse er blevet dårligere? Jeg så engang et foredrag, hvor der var en, der sagde, at det tager fra de første gang bliver gjort opmærksom på, at der er et høretab, til de får gjort noget ved det. Der går faktisk gennemsnit 4 år. Hold da op. 4 år, ja. Så det tager lang tid at erkende, at der sker et eller andet, som man ikke synes er så fedt. Ja. Men så kan vi jo heldigvis hjælpe dem. Det kan vi. I den sidste ende. Men inden man kommer dertil, så skal man have den her høretest. Ja. Og det foregår herinde bagved, ikke? Ja, i vores høreboks, vores lyddæmpede rum. Kan vi prøve at se, hvad der ser ud derinde? Kom du med ind. Og kom du også med derind. Jeg tager de her på, og så går du ud, og så kan jeg høre dig, eller hvad? Nemlig. Ja, jeg kan snakke til dig igennem høretelefonerne, og jeg har en mikrofon her om bagved dig, så jeg kan høre, hvad du siger også. Fantastisk. Rød skal på højre øre, blå skal på venstre øre. Og jeg kigger lige, at jeg får dem sat ordentligt. Fordi du helst ikke få krøllet dine ører sammen ind i det her. Så må du gerne lige rette på dem, hvis det ikke sidder helt. De sidder fint. Ja, godt. Ja. Så lukker vi derinde. Tak. Nu er vi klar til høreprøven. Ja. Og jeg starter med tonerne. Ja. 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 Og skal jeg bare sige ja? Nemlig. Jeg kan finde ud af rigtig meget ud fra, hvordan du siger ja. Siger du ja, så er jeg meget sikker på, at du kan høre den. Hvis du siger ja, så er jeg sikker på, at jeg er ved at være der, hvor jeg skal være. Okay. Og du sidder simpelthen og trykker på nogle knapper, som sender toner ind i mit øre? Ja, det gør jeg nemlig. Og der kan jeg også skifte mellem højre og venstre. Lige nu, der tester jeg dit venstre øre. Vi går videre til næste test. Der skal jeg have dig til at gentage nogle tal. Jeg spiller 3 tal for dig. Når du har hørt alle 3 tal, gentager du. 1, 7, 6. Perfekt. Jeg prøver at skrue en lille smule ned for det. Ja. 6, 1, 5. Så fint. Vi prøver lige med nogle ord også. Så det stiller altså også krav til ens hukommelse, men ikke kun ens hørelse, det her. Jamen, altså, det er jo det. Det er jo også, hvor meget hører du? Hvor hurtigt er du til at opfatte det, du hører? Ja, så det registrerer du altså også? Det gør jeg nemlig, ja. Godt. Der kommer et ord ad gangen, som du gentager. Mens du hører ordene på det ene øre, vil der være en smule støj på det modsatte øre. Støjen skal du bare ignorere, og så gentage så godt du kan. Telt. Hår. Pil. Peber. Nu var det jo sådan, Maria, at jeg hørte jo salt i mit øre, men jeg sagde peber. Ja. Hvad sker der, hvis man siger noget forkert? Jamen, den bruger vi egentlig til at måle folks skelneevne. Det er tit med alderen, at ens skelneevne bliver dårligere. Folk klager tit over, at de kan ikke høre i selskab, når de er sammen med familien og sådan noget. Så er det utydeligt, hvad der bliver sagt. Hvis man har et høretab, så er det faktisk vigtigt at komme i gang med at bruge et høreapparat. For vi har fundet ud af, at hvis man kommer i gang, så sænker man faktisk processen.
sådan at ens høretab ikke udvikler sig helt så galt. Plus det her med at skelne ord, det er også en evne, man mister, men det bliver ikke helt så galt med høreapparater. Ud af boksen igen, Maria. Hvad er det så, der foregår normalt? Jamen, så gennemgår jeg høreprøven med patienten, der sidder overfor mig, og forklarer, hvad er det, de har hørt, og hvad har de ikke hørt, og hvordan skelner de. Og det kan du simpelthen se på din skærm? Det kan jeg se på min skærm. Hvis der så er behov for et høreapparat, jamen, så tilbyder jeg egentlig et høreapparat. Også jamen, så fortæller jeg, at du kan jo koble dit høreapparat på din mobiltelefon og styre det via en app, og du kan streame lyd fra din telefon op i høreapparaten. Så hvis familien ringer hjem, så hører du det igennem dine høreapparater også. Så høreapparater kan rigtig meget. Det er jo vanvittigt, hvad man kan gøre med sådan noget. Ja. Og høreapparater udvikler sig helt vildt hele tiden. Der kommer nye apparater ind hver halve år. Så du har faktisk glade patienter her, fordi hvis de får at vide, at de ikke skal have høreapparat, så er de glade. Hvis de får at vide, at de skal have et høreapparat, og dermed kan blive hjulpet, så er de også glade. Rigtigt. Jeg får lov til at hjælpe folk hver eneste dag. Tak skal du have, Maria. Og du har været med på Høreklinikken på Sygehus Sønderland i Sønderborg. Tak fordi du så med.